bekendtgørelsen, som man måske skal kigge på. Og der har der ledernetværket så lavet et kommissorium, som Michael, ser han dernede, så Michael, han vil komme med et oplæg til. Frontlinjen, og det er jo lidt vigtigt. Når jeg siger det, så mener jeg det, fordi jeg har, det kommer jeg også i detaljer til, jeg har direkte mennesker, folk bag webudviklingen, siddende hos mig, og vi har været igennem en rejse de sidste par år, som jeg gerne vil berette fra. Så jeg forsøger, jeg bliver i eget bed. Det er jer, der ved noget om uddannelse, men jeg ved lidt om, hvad vi går og laver med de mennesker. Så hvis I synes, jeg blander mig i, hvordan I laver uddannelser, så må I bare gerne sige det. Der bliver lidt om ham, der taler. Så en introduktion til appudvikling som case i TV2. Lidt om ordet rejse er lidt rigeligt brugt for tiden, men den rejse, det team, som jeg sidder med, har med at gøre, vi har været ude på. Så er der nogle af de medarbejdere, der er med på den rejse, og de kompetencer, de har ikke mindst lært så. Og så slutter vi med noget spørgsmål input, og det kan være det sidste bid. I må gerne spørge undervejs, endelig. Råb op, mand jer. Og så er der selvfølgelig panelsamtalen, så det kan være, at det ikke bliver den lange spørgsmål. Men det forestiller vi tager. Så hvis I bare råber op, hvis der er noget. Jeg hedder Johnny. Jeg er på English Head of Development, på dansk måske med teamleder for Digital App Team. Jeg har haft med digital udvikling at gøre siden 1998. Dengang lavede vi ting Flash. Det var dengang. Jeg har lavet programmering, jeg har lavet projektledelse, teamledelse og siddet nu på et følgeansvar for TV2 Danmarks apps. De ting, jeg virkelig brænder for, det er at lave high performance, cross-functional teams. Og få folk til high performance er meget brugt ord, men det er faktisk en skidesvær sport. Man skal have en masse vidt forskellige mennesker til at levere noget, man ikke, som kun de kan levere, men ikke selv kan levere i nogle emneområder, hvor man ikke selv er stærkeste. Det er voldsomt spændende. Og så er det spændende for digital strategi som produkter. Og det er en mangelvare i dag at både kunne forholde sig til, hvad det er, folk vil med tingene, og finde ud af faktisk at få det bygget, så det også rammer målet. Det er meget spændende ting, og det er ikke fordi jeg er guru til det. Det er bare de ting, som er meget spændende. Uddannelsesmæssig baggrund, så er jeg uddannet visualizer ved Odense Teknisk Skole, som det hed dengang, ude på det nærmest helt nybygget ude på Hjertegangen i Odense, som man har været der. I 2000. Det var en forløber til multimedia designeruddannelse. Jeg er i gang med, der fra 2016, så man kan næppe sige noget uddannet til det, men jeg er i hvert fald i gang en Master of Leadership and Innovation in Complex Systems, som er en ledelsesuddannelse inden for innovation. Og så har jeg blandet ca. 150 ECTS point på diverse halvfærdige uddannelser tilbage i tidens morgen. Men de er faktisk vigtige for mig, fordi der går ikke en dag, hvor jeg ikke bruger humanistisk videnskabsteori. Og de briller, det har givet mig med i mit ledelsesarbejde. Så jeg synes, de skulle med. Jeg har lige for tiden 4 ansatte med baggrund i en kort videregående uddannelse fra EAL, den ene og den anden. Vi har 2 til 4 praktikanter hver forår og efterår. Jeg er ikke, og det er måske et input til, jeg er super stærk i, hvad de forskellige uddannelsesretninger kan. Jeg ser, der er sådan en kasse, hvor der er nogle datamatikere, de er måske lidt mere nørdede. Der er nogle MMD'ere, de er måske lidt mere designorienterede. De er måske lidt stærkere på projektarbejdet at se hele billedet. PVR'erne er måske lidt mere zoomet ud af sådan det brede. Men jeg er egentlig ikke ret stærk på, hvem der laver hvad. Så det som aftager, så er det faktisk så er det produktet, jeg er interesseret i, og ikke hvordan vi organiserer det. TV2 appudvikling. Vi har 6 blivende apps, 30 millioner brugerkontakter om måneden af de danskere, der sådan findes. Det er 35% af den samlede digitale trafik i TV2. Skulle der have slået det. Vi har ikke det hele. Vi er både på iOS og Android og laver telefoner og tablets. Og hvorfor det er interessant for nogen, der råder med en PBA-webudvikling, det håber jeg, vi kan tage lidt ind i. Vi er lige nu 10 mand i Odense. 5 udviklere, 3 UX og Customer Experience design-mennesker, 3 projektledere, og så de her 2 til 4 scanner. Okay, de tal passer slet ikke sammen. Nå, vi er 1 af 4 teams, der beskæftiger sig 100% med digital udvikling. Det er alt 100 mand. Dertil kommer, at hele resten af butikken selvfølgelig også er... Vores marketingsafdeling er ikke delt op i en digital marketing og en papirmarketing. De er bare marketing, men deres aktiviteter på det digitale område er vel over halvdelen af, hvad de går og foretager sig. Så de er med. Vi har en kommerciel partnerskabsafdeling, der laver apps, Vild med Dans og den slags ting, laver de over hos dem. Vi har, der skyder små websites op for kampagner og programmer alle mulige steder i organisationen.
Og det er en ret sjov. I starten troede det var en udfordring, at vi skulle forsøge at begrænse de her mennesker. De gør det alligevel, så lyver de bare om, at de ikke laver det. Og nu har vi lært, at man i virkeligheden skal gå ud med sine digitale kompetencer og tilbyde dem ud hos folk, så bliver man budt med ved bordet, og så har man en chance for at lege med. Det synes jeg er en interessant betragtning. Det må man gerne spørge mig til. Det jeg gerne vil tale om i dag, er, der skete sådan noget hvad i alverden skete der på et tidspunkt. De her slides, vi slutter i maj 14. Jeg kunne godt have taget nogle nye med, men det er sådan set, fordi det er de historiske, der er spændende. Hen over sommeren i 14, der gik det pludselig op på butikken. Hvad søren er det her? Hvad skete der med det der app? Man opdagede, det pludselig var en betragtelig del af trafikken, og hvis man kigger på apps og mobil web, altså responsive websites på jeres telefoner, kontra det eksisterende internet på det tidspunkt, så kan man sige, hold nu op, folk flytter over i de der telefoner, det ved man jo, det gør vi jo. Så det gik op for os, og det er på trods af, at vi har været i 2010, så stod vi herovre og var meget overrasket, faktisk som organisation over, at det her skete. Og så sagde man om det godeste, vi har 3 webudviklingsteams og 1 mand, der sidder og laver apps over i hjørnet. Det hænger jo ikke sammen. Så satte man mig i gang med den her. Vi etablerede et team, som skulle rumme også apps. Vi sad på det tidspunkt med Drupal som CMS, og det team, jeg sad med, lavede egentlig support af en ældre webplatform, vi selv har udviklet tilbage i tidernes morgen. Så sker der det her, efterspørgsel flytter sig. Og så siger man, hvad gør vi? Nu vinkler vi det lige i 50% webudvikling, 50% app. Vi forsøger lige at få nogle mennesker flyttet lidt, og det har været min chefs perspektiv hele vejen. Vi flytter dem, vi har, fordi de har nogle grundlæggende egenskaber. De er velfungerende og motiverede mennesker. Så i stedet for at skaffe os af med webudviklerne, finde nogle appudviklere i Polen, eller fordi de findes ikke, der er nærmest ikke nogen af dem i Danmark, så beholder vi dem, vi har, og vi flytter. User experience begynder at fylde lidt. Og i 2014 går vi i gang med en meget fokuseret indsats, hvor det bliver 100% appudvikling. Så vi flytter de sidste webmennesker. Vi siger også farvel til udviklere med os. Vi har sagt farvel til faktisk. Vi har stadig en håndfuld, der er uddannet på Yale. Vi er ret glade for dem. Vi har også stadig praktikanter for Yale. Vi er også ret glade for dem. Og vi er helt så glade for Yale. Det lovede jeg. Ja, så betaler jeg for. Nå, men hvad er det så, de 4, der kom med? Hvad er det, de er gode til? Man skal ikke, jeg ved, når folk sætter sådan en slide på, så sidder man og læser det, eller forsøger at læse det. De er på det rette niveau i forståelsen. Det vil sige, det er ikke nede i de specifikke teknologier, at de er stærke. Der var der nogle af dem, vi måtte slippe, var folk, som ikke kunne slippe, at det var HTML, de sad og lavede, og ikke kunne sige, okay, med de principper, jeg har lært om, hvordan man laver software, den måde, jeg har lært, at man interagerer med de andre i teamsene, det er, at vi skal folde ud og tale med UX'erne om UX, med design om design. Dem, vi måtte sige farvel til, var dem, der ikke kunne finde ud af at lave den abstraktion op af det specifikke. Michael nævner i jeres studieordninger, XML står specifikt nævnt, men som ikke evner at komme op. Det de rigtig gerne, det de havde med, som de blev ved med at have, det var, at de ved, at når man arbejder sammen som en gruppe af udviklere, så skal man kunne finde ud af at arbejde sammen på det samme kode på tværs. Så de ved noget om, hvordan man gør det på en struktureret måde, så man er effektiv på det. De får forståelse for, at software er en cyklus. At man designer, man implementerer, man tester, man går tilbage, redesigner, implementerer, tester. Ikke på specifikke værktøjer, eller på webdesign, eller på JavaScript, men hvordan gør man det her? De er rigtig, rigtig gode til at finde det andre steder. De er verdensmestre i at google, når de er røvdårlige. Så de googler, de finder nogle andre, der har bygget noget, og rekombinerer ting, som nogle andre, der går rigtig op i at lave noget. Tager de ting, de har lavet, klodser dem sammen. Så det er sådan her. Sådan laver, når jeg laver produkt. Meget godt, meget effektivt. De er sgu ikke ret stærke på. Okay, de er heller ikke. Nu er de ikke ret stærke på webdesign. Men de er gode på det niveau, de forstår det der, og så kan de lave nedslag. Så de læser sig helt vildt ned i et emne på Google, og et andet emne, og så kombinerer de dem. Så det er ikke, de er ikke uddannet på RESTful API'er, men de læser om det, og de bruger det i 2 dage i weekenden på lige at få fat i en bog om, hvordan man gør det. Og så er de tilbage mandag, og så er de rejst i gang igen. Det er dem, vi har taget med, det er dem, der kan det her. Dem, der var låst fast i den specifikke ting, det er dem, man ikke kan.
kan ikke flytte med, når virkeligheden ændrer sig. Og helt overordnet, så er det jo det at være en del af en cross-functional team. Det er altså en forståelse af sin egen rolle i det, og hvad man selv kan tilbyde. Også selvom det ikke står på fagspecifikationen. Hvis det havde sagt, at jeg er webudvikler, jeg skal ikke sidde og forholde mig til, hvordan API'er bliver brugt, eller hvad ved jeg, så havde det været mindre nyttigt. Nu springer man til, hvor der skal laves en opgave, man tager det, der ligger næst for at få produktet i mål. Og det gør dem rigtig stærke. Men det, de kom med fra skolen, nu prikker jeg måske lige, de kom med rigtig meget af det her. Mindre af det her, lidt af det her. For nu springer jeg frem med slide. Det, de lykkedes med, det er den modsatte vej. Ja, de er rigtig stærke her, ret stærke her. Det andet der. Nogle af ordene her har ændret sig, og det er egentlig det, jeg godt kunne tænke mig, de havde mere af. Det, de har fundet ud af, det er, at det handler ikke om HTML, det handler om software patterns. Det handler ikke om at vide noget om JavaScript, det handler om at kunne google. Det handler ikke noget om en specifik måde at teste software på, det handler om at teste software. Det er lidt anderledes fokus. Jeg ved, der er meget tekst på de her slides, men det handler om, fra mit synspunkt, det er, at de er bedre til at zoome en lille smule ud. Og så sige, den specifikke ting, jeg har lært i skolen, kan jeg zoome ud og lære det et andet sted. Det er sådan lidt, som går jeg lidt. Men I spørger, det posturale sprog versus hvad? Er det HTML5 også noget, du holder op imod? Det er ikke versus noget. Det er der forhold sig til, at det sprog, man skriver i, er blandt mange, som er et proceduralt sprog. Ja. Så man ikke er bange, som ikke siger, jamen jeg kan kun skrive JavaScript. Man siger, okay, men JavaScripts designprincipper er de samme, som det, de laver henne i ECMAScript, eller hvad ved jeg. Så det er jeg ikke bange for hobby. Nej, men det er versus tagsprog, for eksempel, så ikke? Ja, det er mere det at forholde sig til, at det tagsprog, man kan, er et af flere tagsprog. Altså, så man er klar til at hoppe op og ud af... Ja, det er evnen til at sige, jeg er ikke bange for at gå hen og lære et nyt sprog, for det ligner et af dem, jeg kan. Okay. Så det er mere den vej. Så det er ikke proceduralt versus objektorienteret eller noget. Det er ikke, faktisk er det meget specifikt, og det vi godt kan lide dem, det er, at de nysgerrige på nye typer af sprog. Fordi til nogle ting skal man bruge det objektorienteret, til nogle det procedurale, til nogle det asynkrone. Det er at finde det rigtige værktøj til lejligheden. Fedt, du spørger. Nå, mentaliteten hos de mennesker, som jeg er rigtig glad for hver dag, er, at de har kompetencerne på det rigtige niveau. Det var det med fine pyramide, eller medium fine pyramide, at de kan forstå at generalisere til det rigtige niveau, men de kan også forstå at dykke ned, når de skal ned i det. De ved godt selv, de er super nemme og personalet at udvikle på, for de ved godt selv, hvor de skal i dybden. De er meget bevidste om, hvor de er i egne læringstrin inden for egne søjler. Dem, der er det stærke af dem. Og de kan lide at lære noget nyt, og det er måske nok også min påstand, at det kunne de også før de begyndte på uddannelsen. De har alle sammen siddet og hakket i noget kode. De var nok de var dygtigere, da de kom ind ad døren, end de svageste af jeres er, når de går ud af døren. De nørder, det hænger sammen med det andet. De vil rigtig gerne løsningen. De hænger ikke fast i, at de gerne vil bygge ting fra bunden af. De vil bare gerne levere det, der lykkedes for de kunder, de har. Og det handler selvfølgelig også om at gøre kunden meget synlig for dem, fordi så gider man jo godt at lykkes sammen med kunden. Og den her, de kommer ikke til mig og siger, at de har mødt den rette voksne. Det er jo sådan et mærkeligt pædagogbegreb. Men det er mit indtryk, at det er det, de har. Når de sådan siger, ham der, han var skidegod til at lære mig nogle ting derude. Ham der, han havde noget vision. Hende der havde noget vision. Der gik i skolen. Og det ved jeg ikke, det ved jeg ikke, hvad I skal med. Men jeg synes, det i forhold til uddannelsesperspektivet, så synes jeg, det var vigtigt at tænke. Så vil jeg lige med. Det her vil jeg ikke gå så meget ind i, fordi det kommer vi til at kigge meget mere på lige om et øjeblik. Men fra mit synspunkt, det der med det digitale breder sig, altså, og udviklingen i, hvad der sker inden for det, det accelererer. I løbet af de sidste 3 måneder er Facebook gået fra at være 8% til at være 30% af vores samlede webtrafik på, altså responsiv og desktop web. Bonk, det er sådan en skille. Pludselig skal vi til at forholde os til, hvad er det for noget, vi skal kunne ud med Facebook. Pludselig bliver det en major traffic driver. Og er det egentlig en god ting, eller er vi i lommen på et firma? Skal vi kæmpe med det, eller skal vi løbe med? Og det sker, det her. Det er pludselig, det er 3 måneders ryg, det er ikke 5 års ryg, at den nye kommer.
Det bliver nok ikke langsommere. Det er nærmest en postmoderne kollaps af tid og sted i det område her. Alle ved det digitale, så kravene til samarbejde på tværs af kompetencer og funktioner, det bliver meget vigtigt. Vores marketingsafdeling kommer ned og siger, kan I ikke lave en app til os, vi lancerer et nyt program i morgen? Nå, det er det, vi kan hjælpe med, men vi kan da prøve. Og komme ud og kommunikere, hvad ens rolle er, og kunne interagere med de her mennesker, som slet ikke er i domænet, det bliver vigtigere og vigtigere. Så der er sådan måske en i hovedet på mig fra gamle dage, var der sådan noget med, der er kældernørden, som virkelig har fået noget flyttet på den der helt revolutionerende, vi opfinder lige Google-måden. Og så er der nogle mere velfungerende, måske lidt smarte AC-typer, der kan finde at tale med folk. Det vi har ude hos os, dem jeg er rigtig glad ude hos os, de er begge dele. De er nogle rigtige kældernørder, men de kan sagtens finde at tale med folk. Og det tror jeg bliver vigtigt fremad. Ja, det går ikke altså. Ja, du havde nogle jobtitler. Du grupperede lidt med dine medarbejdere. Ja. Du havde nogle udviklere, nogle UX og nogle eller andet. Ja. Jeg kan da lige bladre tilbage. I det team, tænker du så, er der mere specialisering i forhold til, hvad I har været vant til tidligere, eller er der mindre specialisering? Der er mere specialisering. Ja. Nu talte vi om, inden vi kom i gang her, der måske er forskel på i Sydvestjylland, der er der måske flere, der kommer ud i mindre virksomheder, hvor de skal være blæksprutten. Mit perspektiv her er jo en stor organisation, som har båndbredde til at kunne specialisere sig, kan man sige. Så tidligere, der var det sådan, der havde en projektleder, havde 5 udviklere måske til et projekt. Og så lavede de lidt efter, hvem der var bedst til hvad eller sådan. Nu er det blevet meget, meget vigtigt, at have de her kompetencer udskilt, fordi det er en kompetence. Så for os er det vigtigt. Projektlederne er tidligere sad folk måske også mere med det selv, men det er så komplekst at have projekter i vores organisation. Der er så mange arter, der skal høres og sådan noget. Så det er nødvendigt at have projektledere med i alting. De mennesker, der sidder og udvikler, der har vi 2 iOS-udviklere og 3 Android-udviklere. De kan lidt hen i begge dele, så de kan godt flytte lidt, men tempoet er jo dårligt af det. Så både og, tror jeg. Og det er vel egentlig meget det, der er udfordringen, det er, at man skal bevare fleksibiliteten, men man har også brug for at kunne dykke i dybden og blive rigtig god for at være rigtig hurtig. Så både og. Men dem, der udvikler, de udvikler helt klart. Det er sådan, at der sidder en af de her projektledere, han er tættere på at være en slags Scrum Master, egentlig, i den terminologi, man bruger til det, som sørger for, at de 5 udviklere der, de afvikler. Det sidder han med. De 2 andre, de sidder med projekter, som de så kommer ind i den gruppe med. Egentlig. Så det er, men det må udvikle. De andre er typisk gerne tidligere. Og der er appområdet jo mindre som web. At man taler meget om det her med at iterere helt vildt meget og sådan noget. Vores iterationer er større klodser. Så vi designer, implementerer, får det testet på brugerne, prøvet af det der, for at finde ud af, at okay, det var ikke så fint, så går vi tilbage og giver det et loop mere, og så fremdeles. Men vores loops er større, end de er for webfolk, vil jeg sige. Så de er mere specialiseret. Men måske også, fordi de er større. Men det du egentlig efterspørger, det er generelle kompetencer? Det er at kunne indgå generelt, men at kunne dykke dybt. Ja. Så det er kompetencen til at vide, hvad der er i med far for at spille i munden på Michael, så at lære af det, der er øvelsen der. Fordi de skal kunne dykke dybt, der hvor de skal kunne det, men de er nødt til at vide, hvad det hele er, for at kunne finde der, hvor de skal dykke. Så det er enormt. Vi stiller helt vildt komplekse krav til folk i dag. Har I så nogle specifikke testteams og support-teams, eller er det bare en del af udviklingen? Nej, det er begge dele. Vi har en testafdeling med en testmanager og 4 testere. De hjælper både på TV2 Play, som jo er en kæmpe ting på 10 forskellige hardware-platforme nogle dage, og også med det her. De hjælper ikke web-teamet. De kører selv continuous integration og skyder ting ud hele tiden og sådan. Og det har det hele taget været en erkendelse for os, at der er forskellige krav på de forskellige. Så hele den her, vi har været
i gang med en gevaldig governance-øvelse med at få de her, altså kvalitetssikring af de her ting på plads, fordi de simpelthen bare er så vigtigt i app-området, at når du udkommer, så skal det så bare virke. Så vi har siden, jeg tror de kom til i 2014 der, har vi fået et team til det her. Tidligere havde vi en tester, i 2013 havde vi en tester, der sad hos os og skrev tests. Vi forventer, at udviklerne selv har kørt testen igennem, inden de afleverer det til test faktisk, på det de har siddet og lavet. Ikke? Og så kører testteamet regression på hele applikationen bagefter. Ja. Jeg tænker på, hvad er det for nogle, nu nævnte du lige Scrum, og vi, jeg ser også det der med, at man får Scrum integreret med noget UX, og sådan noget, som vi prøver lidt med en metode, der hedder Lean UX, som har nogle af de der, med at lave tværfaglige teams og sådan noget. Er det, altså, hvilke metoder har I ind over at bruge? Vi bruger Google Design Sprints, Google Venture Design Sprints. Ja. Det at begynde at udvikle er så tumpedyrt, især lige så snart vi skal have fat i de eksterne til det. Det er tumpedyrt, så vi har udviklerne inde sammen med UX og designer helt op foran. Og det der kommer ud af det er en prototype, der faktisk nærmest er appen. Altså vi bruger Proto.io som vores prototypeværktøj. Det er en online ydelse, hvor man faktisk kan designe det med transitions og swipes hele, så det er den fulde app-oplevelse der. Og så er den egentlig vores artefakt, vores aftaledokument, når vi går ind i udviklingsfasen. Enten ud mod nogle eksterne eller ind mod vores egne. Så er det den prototype, vi tager udgangspunkt i. Så udviklerne er sådan set med op foran, sammen med design UX'erne. Og så når man begynder at udvikle, så opdager man, at der er ting, der skal laves om. Så UX er sådan set med hele vejen. Også i implementeringsfasen og også i review. Det er UX'erne selv, sammen med Customer Experience. Vi har en, der sidder med Customer Experience og User Test. Så hun designer testen, og UX'erne er med til dem, så de får inputtet på, hvad er det egentlig, vi skal lave om. Og så rykker de tilbage i bøtten igen. Ja. Når jeg sådan snakker med mit teknologilejekammerat oppe i Aalborg, ja. Det vil sige, så er der mange af dem, som på det tidspunkt, når der til, de siger, at altså, vi vil gerne have de hårde tekniske kompetencer, vi går efter datalogen på universitetet. Så det er der, vi vil have en udviklerrolle. Og det er jo blandt andet uddannelsesniveau, jeg sådan sidder uddannet fra tidligere. Det virker ikke som om, I har så travlt på det. Hvad er der en kulturel baggrund der, eller hvad er det for en det vil, vi kan godt mærke det. Vi hører også datamatikerne, som vi synes er lidt tungere, men de er ikke så tunge. De to dygtigste, jeg har haft tvillinger ude for jer, er Lars og Claus. Claus sidder i Play TV nu, og Lars sidder hos mig stadigvæk og laver Android-udvikling. Han er i gang med et forløb lige nu på universitetet, hvor han tager, hvad kan man sige, Programming 101, den om algoritmer og patterns og det her, fordi han vil gerne være tungere. Men vi har fuld tålmodighed med, selvfølgelig kommer han ikke af røvtung, så havde han haft en helt anden uddannelse. Vi vil hellere have bredden, og så vil folk læse ned, fordi vi ved, at det de læser ned i, det kan skifte. Og algoritmer og sådan noget, det ligger jo under, så det er de er blivende, så det vil vi gerne, altså jeg vil gerne bruge tiden. Han bruger, jeg tror en halv dag om ugen af min tid på at gå i skole med det der, og jeg betaler for det, og det er kun fedt i virkeligheden. Det er bare der, han gider. Men den spændvidde, han har, den vil jeg ikke bytte for en ingeniørtype, der ikke kan spænde, kan man sige. Der er andre steder i organisationen, hvor man ser sådan meget anderledes på det. Ja. Og hvad er det for at være differentiering, eller de app, det bevæger sig så hurtigt stadigvæk, at du tænker være bredt mere, eller hvad er differentiering? Vi har lige været igennem en øvelse, hvor vi har lagt digital ind i vores tekniksøjle. Under søjle er allerede, det giver lidt knupper. Men, og det har ikke været uden, det har haft sine image-problemer blandt de digitale, fordi vi har været vant til at tage fat i de værktøjer, der ligger ved hånden, og lave det arbejde, der ligger ved hånden. Det er en meget hurtig, meget entreprenøragtig proces. I den teknikafdeling, der har man nogle helt andre sådan klassiske command-control-strukturer, og vi søger jo på kompetencer, meget på de personlige faktisk. Du skal have et øje for den fulde proces, cross-functional erfaring og sådan nogle ting. Derovre, der søger man på en uddannelse. Så der søger vi 3 AC'ere til det her, og 2 dataloger til det her, eller sådan, ikke? Vi søger på uddannelsesting, vi søger på emneområderne, kan man sige, eller sådan. Faktisk på de personlige kompetencer. Så der er der andre, der ser anderledes på. Og det har været bevæggrundene for at lægge teknik og digital sammen har været at få lidt mere struktur på os.
men også at få lidt mere bevægelighed i teknik. Så de bytter lidt fra hinanden. Så jeg tror, sandheden, eller den gode vej, kunne godt være et sted midt imellem. Er der en enkelt mere? Eller skal jeg sætte mig og sige stille? I må gerne spørge under det der. En enkelt ting. Lidt tættere på, hvad er det så for overordnet, der bliver efterspurgt. Og igen var Johnny også lidt inde på det her med, at forretningen kommer til at flytte tættere på. Og man kan sige, at hvis man kigger år tilbage, så havde man jo meget, meget klassisk opbygning langt de fleste steder, hvor man ligesom havde en IT-afdeling, og så havde man nogen, der ligesom lavede det, som virksomheden handlede om. Den opdeling, den er altså ved at forsvinde. Og det er meget, meget få virksomheder af en vis størrelse i dag, hvor de to ting ikke er blevet meget, meget tæt integreret. Og det betyder jo, at lige pludselig så er alt IT i nogen udstrækning. Nu kommer Jørgen fra mediebranchen, det er jo meget udtalt der. Det er det også i den finansielle sektor, som jo faktisk er den sektor i Danmark, som har allerflest IT-medarbejdere. Og det kommer de nok til at fortsætte med, fordi det går kun én vej, når de selv skal sige det. Og det er, at IT-afdelingerne bliver større og større, mens alle de klassiske bankmedarbejdere, de forsvinder lige så stille og roligt. Men hvad er det så, man gerne vil have? Og jamen, forretningen vil faktisk gerne både have, at de mennesker, som sidder og skal lave deres løsninger, forstår, hvad det er, de arbejder med. De vil også gerne udfordres, det vil sige, at det her med at få vendt tingene på hovedet, og det ikke er nødvendigvis af forretningen, der ved, hvor vi skal hen, men at vi faktisk har nogle IT-folk, som lige pludselig begynder at pege i en retning, fordi de ligesom ved, hvad der sker rent teknologisk, så kan de faktisk være på forkant nogle gange med, hvor forretningen skal hen. Og så samarbejdet. Altså det bliver vigtigere og vigtigere, at man har denne her integration imellem dem, der sidder med den faglige del, og dem, der tilføjer den digitale dimension, som skal gøre, at man kommer ud over rampen. Det var sådan lidt overordnet set. I forhold til IT-kompetencer, der kan man sige, at i mit udgangspunkt, der er det jo sådan meget overordnet og generelt, hvad er det så for nogle ting, der efterspørges. Og jeg har også lige prøvet at hive sådan lidt ind i forhold til jeres fagområde og sige, hvor er det, jeg ser nogle ting, der så stemmer overens med det, der er i øvrigt, og hvor kan tingene ligesom passe sammen. Jeg vil sige, der er nogle steder, hvor det følger fuldstændig, men så har jeg også lige siddet og spekuleret lidt, og så er der også et sted, hvor jeg tænker, at I faktisk godt kan gå i en helt anden retning. Men I venter i spænding. Det var en cliffhanger. Når det er sagt, så vil jeg sige, at som der faktisk også blev spurgt til her lidt tidligere, det her omkring højtuddannet. Overordnet set, så er der ingen tvivl om, at den besked, vi ligesom får, når vi snakker med HR-chefer for de store IT-organisationer, så er andelen af højtuddannede, det vil sige folk med længere videregående uddannelser, den er stigende. Og man måske også nogle gange unødvendigt kigger utrolig meget på, hvad er det for en baggrund, folk har rent uddannelsesmæssigt, hvad er det for en titel, de kommer med. Og jeg vil sige, og det har jo også noget at gøre med den konjunktur, vi har været inde i, ikke? Altså så har der været noget arbejdsløshed, og så generelt så stiger uddannelsesniveauet jo i ansættelsesår. Men jeg tror, det er noget, man skal have sig for øje, når det er, I også kigger på, hvordan I skruer jeres uddannelse sammen, fordi at det kan godt være netop, som jeg også var inde på, at der kommer en tendens med, at folk måske gerne vil bygge videre. Vi går lidt videre. Ja. Der er en ting, de alle sammen siger, det er, at teknik kan vi ikke få nok af. Det her med at have kendskaben til den bagvedliggende teknologi er noget, som er rigtig, rigtig vigtigt. Og det skal ikke forstås sådan, at man nødvendigvis skal kunne samtlige sprog og have en fuld forståelse for det.
men det skal forstås sådan, at man skal have en forståelse for det, og man skal have denne her mulighed for at sætte sig ind i det. Fordi selvom at jeres uddannelser, selvfølgelig det stod for en 1,5 år, så kan der altså godt fra folk starter til de slutter være sket en ændring. Så det der med at være meget, meget fastlåst, det er en udfordring. Så det gælder om ligesom at have denne her tekniske forståelse, men også være i stand til at anvende den på mange forskellige områder. Og det er jo også en af de ting, som man siger, at man får, når man får højuddannet. Det er, at de har metodeforståelsen. Så de ikke nødvendigvis har den specifikke forståelse, men evnen til at omstille sig til, når der kommer nogle ny efterspørgsel. Når det så er sagt, så er det jo ironisk nok, at man netop i den finansielle sektor sidder nu og mangler rigtig mange, der kan kode kobolt. Og det har man jo sådan i de sidste 25 år sagt, at det skal vi ikke have mere, det slutter, nedlægger mainframe, og altså det er jo meget ironisk et eller andet sted, og lige nu man laver ældreordninger i meget stor udstrækning i den finansielle sektor for at holde på de folk, der faktisk kan det her sprog og kode det. Og de unge, man får ind, prøver man på alle mulige måder at lokke til at sætte sig ind i det her område, som de har hørt om var noget, der var sådan deres første semester med historien inden for IT. Så man kan sige, der er nogle modsætninger her. En af de andre ting, som jo er helt tydeligt, det er, at især selvfølgelig i de mellemstore og rigtig store organisationer, der er denne her globale tendens meget fremvindende. Man har ligesom haft sådan nogle kurver inden for det her outsourcing, og man kan sige, at i første omgang, der var der mange, der brændte fingrene, fordi at man ikke rigtig havde overvejet, hvad det var, man skulle opnå, og hvad det var for nogle opgaver, man kunne lægge ud, og derfor så var der rigtig mange, der ligesom fik hævet tingene ind igen. Men man gjorde så også nogle erfaringer, og lige nu, der begynder folk, og det er også, altså det behøver ikke at kun at være de allerstørste organisationer, det er faktisk også sådan de mellemstore, der begynder at kigge på, og så gør man det i meget, meget mindre grad, og man gør det på en helt anden måde. Tidligere så tog man jo simpelthen et helt område, gerne noget udvikling, og så sned man det til Indien. Og så fandt man så ud af, at man ikke rigtig fik de resultater, man gerne ville have. Så det man i højere grad gør nu, det er, at man laver teams på tværs af landegrænser. Det vil sige, at man har måske et par udviklere siddende i Indien eller i Østeuropa eller andre steder, men så har man også nogle mennesker siddende i Danmark. Og det stiller nogle nye krav til jeres studerende. Fordi nu skal de ikke bare være gode til at samarbejde og forstå forretningen og være villige til at åbne op. Nu skal de faktisk også gøre det over for nogle kulturer, som de ikke er særlig bekendt med. Og det giver nogle udfordringer, hvis det er, at man ikke ligesom har en lille smule forståelse for, at folk fungerer meget, meget forskelligt i verden. En af de ting, man jo i hvert fald lærte sig, det var det der med, at det kan godt være, at når man sidder i et kontorlandskab, at man har en forståelse for, hvordan opgaven er defineret. Men det er utrolig svært at få den der ikke nedskrevet, udtalte forståelse, når det er, man lige pludselig sidder mange tusind kilometer fra hinanden. Og det er jo også en dimension, man ligesom skal være åben over for, og man kan jo ikke uddanne folk 100% til at arbejde sammen med alle mennesker i hele verden, men man skal have en eller anden forståelse for, at det er noget, man skal være opmærksom på. Og det her, det tror jeg gælder på rigtig mange områder. Der hvor det er, jeg så vil sige, at jeg ser, at jeres studerende har sådan den helt modsatte retning, det er faktisk i forhold til lokale muligheder. Fordi samtidig med, at alt bliver stort og internationalt, så bliver der også digitalisering, og der bliver krav for os borgere om, at der er digitale løsninger alle steder. Og det vil sige, at både de lokale butikker forventes at have nogle digitale løsninger. Og jeg kunne måske godt forestille mig, at der er nogle af dem, der ligesom springer lidt over. Fordi traditionelt så har man jo kørt. Først så får vi et website, og så får vi måske noget, der er tilpasset en mobilløsning eller andre devices, og så får vi en app.
Det kan godt være, at der er nogle af dem, der ligesom hopper over og siger, jeg gider ikke have nogen website, vi skal bare have en app. Men under alle omstændigheder, så vil der i højere og højere grad blive efterspørgsel fra helt lokale. Det er den lokale håndværksmester, det er de lokale butikker, det er lægen, det er alle de ting, som vi i dag forventer, at vi har tilgang til digitalt. Og langt de fleste af os vil gerne have det fra vores mobiltelefon eller vores iPad, eller hvad vi nu har af forskellige devices. Og der tror jeg måske, at jeres studerende har en rigtig vigtig rolle, eller i hvert fald kunne få det, hvis de vil tage den. Fordi det stiller jo så nogle helt andre krav, der går i en helt anden retning. Det går helt imod, om man måske skulle overveje at være selvstændig og lave en lille virksomhed, hvor man i sit lokalområde kan lave de her løsninger. Og hvis man gør det, man kan sige, der er jo nogen i markedet, der gør det her, men der tror jeg, at man kunne skabe det på, fordi det der er udfordringen for de her små erhvervsdrivende, det er, at de har ikke nogen særlig stor omsætning, så de har ikke så mange penge at gøre godt med. Så hvis man nu kunne lave nogle løsninger, som faktisk var forholdsvis enkle, fordi som ofte så behøver det jo ikke at være meget komplekst, men vi kunne til gode se lige præcis de behov, som man har, hvis man er læge, eller hvis det er, man er frisør, eller hvad man nu er, og så kunne være hjælp med at få sat dem op, og så gøre det til en rigtig fornuftig pris, jamen så tror jeg, at der er nogle muligheder. Men det stiller også krav til, at man lige pludselig får sat sig ind i, hvad vil det sige at være selvstændig? Hvad vil det sige at lave forretningsplaner, have styr på økonomien? Hvordan får man etableret sig? Gør man det i kælderen, eller lejer man et lokale? Altså, og helt ud til markedsføring, hvordan får jeg så formidlet det her? Og det er jo ligesom en lidt anden vej at gå. Så det spiller jo lidt den modsatte vej end det her globale perspektiv, og nu skal vi tilpasse os hele verden. Så jeg tænker, at det var i hvert fald også en ting, jeg lige ville sparke ind her i debatten. Det var sådan set det, jeg havde tænkt mig lige at give jer som lidt inspiration her i første ombæring. Hvis I har nogle spørgsmål, skal I være meget velkomne. Jamen, så tror jeg bare. Og jeg vil bare høre din tankegang omkring app contra responsive, fordi det virker som om Tove snakkede om, altså det kommer nu her, og det er ikke lige måske der. Jeg ser det, men jeg vil bare lige høre dit take på det. Helt overordnet kommer folk til at skulle møde deres kunder der, hvor de er. Ja. Det vil for nogle firmaer betyde Facebook. Det vil for nogle firmaer være en app. Det vil for forskellige brugergrupper vil det være forskellige værktøjer. Jeg tror ikke slaget om i vores apps, vi bygger apps, fordi de er meget specifikke og engagementet, de er vi kan bruge. Jeg kigger lige for tiden på en service, som Amazon har lavet, en cloud service, der hedder Ivona, som taler dansk for oplæst tekst, og hun er voldsomt god. Man tænker computer-robotstemmer og sådan noget, overhovedet ikke. Hun lyder som en nyhedsoplæser. Jeg kan virkelig anbefale at gå ind og kigge på den. Ivona.com. Hun lyder som en nyhedsoplæser. Hendes trykfordeling er lige hister her. Lidt som man tænker, okay, hun er ikke indfødt dansker, men det er satanrasende tæt på. Vi kigger lige for tiden på, hvad sker der for et mediehus, som laver video, hvis devices nemlig ikke har nogen skærm. Hvis de er stemmegenkendelse og talt, og der sidder 1,7 millioner pendlere i bilen hver dag i gennemsnit 30 minutter. De mennesker har vi intet til. Hvad hvis det bliver Google Cast det hele? Hvad sker? Altså så det der på den... Jeg tror, man er nødt til at kigge 10 år frem for at vide, hvad man skal lave om 2 år på den måde. Og der er det simpelthen så svært at sige, vinder den teknologi eller den teknologi. Jeg tror ikke, der er nogen, der vinder. Så det var et ikke-svar. Ja, okay. Men det er også... Jeg tror, det er meget, meget forskelligt fra branche til branche. Altså der vil være... Altså, og når jeg siger brancher, så tænker jeg jo også... Altså nu har vi jo rigtig meget med det offentlige at gøre. Jamen, jeg kan simpelthen ikke... Kan I ikke sagtens høre, hvad jeg siger? Jo. Ja, jeg tror måske, det er mere, når der er nogen, de spørger med. Men når vi har med det offentlige at gøre, så skal vi jo huske på, at så er det ikke kun de unge og de smarte. Så er der altså også dem på 70 og dem på 80,
der skal have adgang til nogle ting, og det kan være alt lige fra telemedicin til borgerservice-tjenester, og der vil det være meget, meget forskelligt, hvad det er for nogle behov, der er. En app kan ikke løse alt, og det tror jeg heller ikke, at det kommer til, men lidt afhængig af, hvad det er for et segment, og hvad er det for noget information, man skal have adgang til. En anden ting, der er lidt sjov i den sammenhæng, det er jo, at når der bliver lavet undersøgelser af unges, altså helt unge, vi snakker sådan omkring 20-årsalderens, evner til at bruge offentlige hjemmesider, f.eks. borger.dk, så er de jo lige så dårlige som dem på over 80. Det kan man jo godt være en lille smule bekymret over. Og der er der nogle forklaringer på. En af forklaringerne er simpelthen, at de har lidt sprunget det der led over. Og rigtig mange offentlige hjemmesider er bygget op som de gamle skemaer, som lå op på kommunen, som os, der har udfyldt dem i hånden, dem kender vi godt, så derfor så forstår vi også godt, hvad de vil have os til at gøre på vores computer. Men hvis du er 20 år, så har du aldrig udfyldt sådan en, så de fatter simpelthen ikke layoutet, de forstår ikke, hvad det er, at de skal gøre, så derfor så er de vildt dårlige til det. Og det er jo meget interessant, ikke? Så det er faktisk meget, de vil nok have det nemmere med en app. Ja. Så det er et meget lidt entydigt svar. Det er virkelig dårligt, mange af de offentlige hjemmesider, altså. Og så er det lige med det skema eller ja. Ting, ja. Jeg skal have også et spørgsmål. Ja, jeg tager den der. Jeg tror godt, jeg kan snakke højt nok. Jeg synes, der manglede lidt i jeres oplæg her. Jeg vil godt spørge, hvor ser I sådan noget som dataintegration derinde? Nu snakker du offentlige. Der har vi en fælles offentlig datafordeler, som er på vej, som er noget, som rigtig mange virksomheder kommer til at skal forholde sig til. Og du er indholdsleverandør, hvilket vil sige, du har garanteret også nogle integrationer. Hvordan ser I for dataintegration? Skal det være et fokusområde, eller er det bare noget, man forventer, folk kan? Ja, det er et rigtig interessant spørgsmål. Jeg vil sige, at det er jo noget, der bliver efterspurgt hele tiden. Og det er også netop inden for det offentlige, en af de allerstørste udfordringer for at få nogle af de her store offentlige løsninger til at fungere. Og jeg ved faktisk ikke, om der er nogen, der har gjort sig nogle store tanker om, hvor man skal placere det uddannelsesmæssigt. Men der er ingen tvivl om, at det er noget, der efterspørges. Men mig bekendt er der heller ikke en linje eller noget sted, hvor du ligesom kan tage den vinkel af sådan isoleret. Hvis det var det, du tænkte på. Eller om det var... Det var bare, hvor vi så det i et generelt perspektiv. Altså det er den der, ud fra den der, I siger, kig 10 år frem, for at se, hvad du skal om 2 år. Og 10 år, der kan vi godt blive enige om, der er flere og flere integrerede tjenester, hvor vi trækker data fra alle mulige steder fra. Jeg tror langt de fleste, også hvis vi kigger på uddannelsesniveauet her, jeg kunne godt lide, at du sagde det med, at de har trængt til at videreuddanne sig, fordi det tror jeg bliver det vigtige. Det niveau af kundskab, hvor I sender folk ud, I kan ikke bringe dem et sted hen, hvor de kan være leverandører af data ud på en struktureret måde på den måde. Det de skal gøre, det er, at de skal finde platforme for at udkomme med struktureret data og anvende dem. Altså de skal implementere noget, nogle andre, der er meget kloge, har sat sig ned og lavet. Men de skal kunne bruge data, og det skal de heller ikke gøre ved at sidde og selv bygge, hvordan man får suget data ud af et REST API. Det er der klodser, nogen har bygget til, så de skal tage dem og bruge dem til at interagere med data. Jeg tror, den gang, hvor man skulle sidde og lære folk at lave MySQL-databaser på en klog måde og sådan noget, stop doing that, fordi det er løst af nogle meget dygtige mennesker. Jeres, de skal anvende det, der er lavet der. Ja. Jamen jeg synes, det er også et meget interessant spørgsmål. Jeg synes især vores arbejde, vi skal lave her, der kommer vi til at vende nogle af de her ting, fordi det er igen, hvor skal vi lægge vores tyngde i vores uddannelse? Hvordan skal vi sikre, at de studerende bliver omstillingsparate? Hvordan sikrer vi, at vi præcist har mulighederne for på skolerne at ramme ind i vores aftager, som er i Aalborg, Aarhus og så videre, ikke? At vi får ramt det, vi kan afsætte vores studerende til lige i vores region. Og jeg tror, det der også er vigtigt, det er, at for at være gode håndværkere, så skal de have nogle kendskaber til nogle... Altså, de skal vide, hvad en relationel database eller et eller andet, men de skal måske ikke så meget kan bygge det. Der ser jeg lidt et dilemma, ikke? Fordi vi vil godt have rigtig gode håndværkere, som kan noget, men så skal de samtidig ikke rigtig enige i det. Det bliver noget af en udfordring, vi i hvert fald skal kigge på. Om det så skal komme fra dem, der kommer fra de underliggende uddannelser,
hvor de jo også snakker om at lave det lidt mere bredt, så man får en lidt mere sådan alsidighed, ikke? Så hvornår skal vi gøre dem til håndværker? Det er et godt spørgsmål. Hvem må jeg supplere? I hvert fald når vi snakker om, at vi gerne vil lave selvstændige firmaer, ikke, ud af vores studerende. Kan I høre det dernede? Så bliver vi i hvert fald nødt til at supplere op på nogle af stederne. Jeg tror, når vi taler om i store virksomheder, er der rigtig meget om intraprenørskabsting, ikke? Men hvis man skal have noget som helst fløde på en nogen som helst interessant måde, så er man nødt til at gøre det nærmest lidt under radaren med de ressourcer, man kan trække på i sit netværk uformelt og den slags. Der tror jeg, det er rigtig vigtigt at kunne være en entreprenør. Jeg tror også, det er vigtigt at være en entreprenør ude, men jeg tror, det er farligt at sige, at at det er en enmandshær. Jeg tror, det vil være problematisk at lave enmandshær, fordi du kan fandme ret om ikke være verdensmester på det hele. Det ved jeg er uddannet visualizer. Jeg har halvstuderet på det meste. Men det er find en eller anden, som ved, hvordan man laver noget forretning. Og så find en anden, der ved, hvordan man laver noget nørd, men er velfungerende. Jeg tror ikke, man kan lave det. Ja, det er du også. Yes, det er også bare lige til at supplere navnebrugeren Michael over. Altså, min holdning er helt klart, at fordelen for os, det er jo, at den uddannelse, vi sidder og snakker om nu her, det er en overbygningsuddannelse, som bygger videre på noget andet. Min holdning er helt klart, at der er både plads og mulighed for både at specialisere dem og at give dem nogle bredere kompetencer på bacheloverbygningen. Og jeg har lige modtaget en statistik fra min rektor her til morgen, der siger, at bachelorstuderende de laver ikke en skid på professionsbacheloruddannelserne, så der er masser af muligheder for, at vi kan bygge mere på, så de får brugt nogle flere timer. Det er åbenbart lige blevet offentliggjort her til morgen. De siger nu også, at de heller ikke, dem jeg har, det vil de sige, at de har ikke lært en skid i skolen. Apropos lige at trykke jer på maven, så gør lige det, så kan jeg gå. Men det var en lokal undersøgelse, ikke? Altså mange har de slet ikke, så der kan jo statistik på dem. Er der ikke på det her også? Ja. Ja, det er jeg ved ikke. Nej, det kan jeg høre. Så jeg tænker bare, at man skal lade de studerende lave det, der interesserer dem. Fordi så lærer de simpelthen at få den der, hvordan kommer man i dybden med et eller andet. Og så kan de altid lære det, de lige skal bruge, når de kommer ud med en specifik arbejdsplads bagefter, tænker jeg. Hvordan ser du det med uddannelsespligten i Danmark? I har været måske en tredjedel af dem, I har siddende i lokalet, burde måske ikke være der, siger jeg bare. Eller hvad tænker I så om det? Dem, der sidder og sløver den lidt ned bagved og trækker det lidt langsomt. Kæmpe frafald, ja. Det vil jeg godt sige. Vil du gerne sige noget til? Du kan tale så højt, så alle kan høre det. Jeg skal prøve at tale så højt, så alle kan høre det. Og så får du bare den her. Vi har en forpligtelse til at uddanne så mange som muligt, så godt som muligt, men det betyder ikke, at vi skal sænke barrieren. Og det betyder også, at der vil være nogen, der ikke klarer at komme over barrieren. Og der vil også være en del af dem, vi optager, på trods af alle ihærdigheder for at undgå at optage de forkerte, som er kommet det forkerte sted hen. Og dem skal vi identificere så hurtigt som muligt, og så hjælpe dem alt det, vi kan, ud af uddannelsen og et andet godt sted hen. Man kunne nemt forfalde til det, du siger, til at have en sådan, hvad skal man sige, meget elitær tankegang. Og det er jo i sidste ende rent politisk spørgsmål, men vi er jo sat i verden af samfundet for at uddanne så mange som muligt. Min rektor spurgte en gang, hvorfor fanden det var alle de der matematikere, der faldt fra, men jeg da ikke kunne gøre noget ved det. Så sagde jeg, det kan jeg da sagtens. Jeg kan da lave tæt på 100% gennemførelse. Vi optager kun 20 fremover i stedet for 200. Så skal vi sgu nok klare det, ikke? Men så forfejler vi den anden, fordi det duer heller ikke, vi har et samfund, hvor der er for mange, der ikke har en eller anden fornuftig form for uddannelse. Så der er en balance, men der er ikke en balance i forhold til, at vi sænker barren. Dem her, det er jo i virkeligheden en viderebygning, ikke? Jo, overbygning. De har 2,5 års uddannelse før de starter. Kunne man forvente mere der? Det synes jeg godt, man kunne stille et større krav her. Værsgo. Jeg vil godt kommentere, at det ligger lidt på linje med det, Jesper siger, på IT-området, IT-uddannelsen, den datamatiker, som Jesper også har, som jeg har i Aarhus, har vi jo haft et frafald på over 50% i rigtig mange år, og har fået tæv over fra systemet i rigtig mange år, og de havde det store frafald. Og hvis man kigger på det, så er det et generelt frafald, der også er på andre IT-uddannelser, det er også teknologiuddannelser osv. Og det hænger lidt sammen med, at vi har fastholdt det niveau og de krav til folk.
Du nævnte evnen til abstraktion. Det er faktisk noget af det, som folk falder frem på. At vi stiller krav om, at man skal kunne abstrahere, man skal kunne flytte den viden, man har til nogle nye steder. Og det er der nogle unge mennesker, der ikke finde ud af. De er dumme, altså. Så det er ærgerligt. Og du har hvad? Det er noget helt andet. Det er noget helt andet. Jeg tror ikke, jeg ved ikke, om den er helt færdig, den her. Var der flere kommentarer til den her vinkel her? Ja. Jeg kan godt sige, at nu nævnte du dine medarbejdere, det var dem der var nørdet, der gik hjem og lavede noget i weekenden. Det er det. Altså, det er jo kun de bedste 20%, der er sådan der. Ja. Og det er det problem, vi står og slås med til daglig, at halvdelen af dem, de laver ikke skid, når de går hjem. Prøv at tænke, hvis man kunne få dem til at gøre det, ikke? Prøv at tænke, hvis man kunne få dem til at elske og lave noget nyt. Ja. Men den sammenhæng, der synes jeg, det er jo utrolig interessant at se på, hvor dem, der så gennemfører uddannelsen, hvor de så rent faktisk havner henne. Fordi det har jo også en rigtig stor betydning for, i hvilken retning I ligesom skal bevæge uddannelsen. Fordi det hjælper heller ikke noget, at vi uddanner dem alle sammen til at sidde i store internationale virksomheder, hvis det er, at man må konstatere, at det bare ikke er der, de får job. At det er, og jeg tror også, at som der har været talt lidt om, at der vil være utrolig stor forskel på, hvor er det, man havner henne. Fordi der er forskel i landet på, hvad er det for nogle virksomheder, der ligger der. Og jeg har en forestilling om, og det kan godt være, at den er helt forfejlet, men at de studerende, I har, de bliver ret tæt på, hvor de bliver uddannet. Altså at når de har taget en uddannelse i Kolding, så flytter de ikke lige pludselig til København. Fordi så kunne de så godt tage uddannelsen i København, tænker jeg. Så derfor så skal man jo selvfølgelig også kigge på, at det er folk, der formentlig bliver i deres nærområde. Og derfor så vil der også være nogle formentlig ret store forskelle i, hvor de så havner henne. Altså om det er i en lokal virksomhed, hvor de faktisk står for alt IT, hvor de bliver IT-ansvarlige, når de er færdige, fordi de har de kompetencer, der lige skal til at have det kørende, eller om de havner i en stor IT-afdeling, hvor der er 200 mand. Det vil stille meget, meget forskellige krav til, hvad det er, de skal kunne. Og så er der jo alt det, der ligger inde imellem. Men en ting, som du nævnte, Jørgen, synes jeg, det var det der med, at de henvender sig til nogen, altså at de går hen og så siger, det er ikke os, der er eksperter her, men vi kender nogen, der er det, og henvender sig der. Så de studerende, der skal komme ud herfra, de skal heller ikke have nødvendigvis den helt nørdede tilgang, men måske mere en netværkstilgang. Er det korrekt? Ja, men måden man kommer ind i netværk på, det er jo ikke ved at ville dem. Det er ved at ville det, man er i netværk om. Ja, det faglige. Ja, og jeg vil sige, det ved jeg ikke om... Det tror jeg er en generel tendens. Altså det er jo det, der efterspørges. Det er meget, meget få steder i dag, hvor man kan sidde i det berømte kælderrum. Altså den slags udviklere, de eksisterer ikke rigtig længere. Der stilles højere og højere krav til, at man kan fungere i projekter og i teams, og at man har forståelse hele vejen rundt, altså fra hele cyklusen i en udviklingsproces, og at man netop ikke bare smider noget over, om det så er til test, eller om det er hele vejen over til forretningen, men at man følger tingene til dørs, og man begynder også at lave projekter, som kører, altså ikke færdigt, men at nu har vi udviklet produktet, værsgo, men at man faktisk kører det færdigt i implementeringen, og man er ude og sidde i forretningen og følge det helt til dørs. Og det kræver jo helt sikkert nogle kompetencer til at samarbejde og lave gruppearbejde og alle de her ting. Og det er jo også lidt det, jeg hører, det er nogle af dem, der ikke kan det, der falder fra. Og de er ekstremt svære at løfte, for det er meget, meget svært at give folk, lad os nu bare kalde det sociale kompetencer eller menneskelige kompetencer. Det er lettere at bede dem om at læse en bog og sige, nu skal du kunne A, B og C, end at sige, nu skal du udvikle dig som menneske. Men send dem ud til os. Men vi har kørt forløb med jeres, med dine, Bjarne, som var ude hos os for at lave noget Drupal af vores udviklere. Der sad 4, måske ud af de 20, der sad og spillede Minecraft, som jeg husker det. Der var måske 10 imellem, som fik noget ud af at være der, men de fik meget ud af at være der, vil jeg sige. Og jeg tror, at nogle af dem i mellemgrupperne også lærer lidt af det på den måde. Og hvis vi kunne komme i gang, hvis I kunne bruge erhvervslivet i meget højere grad til at have folk inde i projektforløb, og komme med rundt i det hele, og være en dag i praktik over på redaktionerne hos os, nu tager jeg lige udgangspunkt i eget halvøje, forstå, hvad fanden er det egentlig, de laver, over hos de kommercielle, hvad er det egentlig, de laver, og så det vil jeg gerne være med til. Lad os prøve at høre, lad os prøve at smide den bold op og så sige, jamen det her med at lave en større integration med erhvervslivet, det er at aktivere, eller lave aktiviteter, der er tættere knyttet til erhvervslivet. Hvad er jeres holdning til det? Og hvad gør I? Ja.
Jeg tror, det var Bjørn først. Ja. Altså, jeg tror lige, det er fordi, det her samarbejde, vi har haft med TV2 omkring Drupal-platformen, det er jo, det synes jeg netop har nogle meget spændende perspektiver også, selvom nu står der Drupal, men Drupal er jo et open source system, som er bakket op af et stort community af flere tusind mennesker worldwide. Og der er jo så netop den workshop, som de studerende var ude til, de havde jo så alle sammen computer med derude, og fik kontakt med nogle af udviklerne på TV2. Ja, vi har Kasper Friis siddende, som er aktiv i Drupal Danmark. Det er nemlig det der med at få indblik i det her community. Og det prøver jeg faktisk også meget med min undervisning, at få de studerende aktiveret i community, fordi det er, hvis man nu siger, jamen, altså den mangfoldighed af viden, der bliver produceret sådan et sted, og er utrolig vigtig. Og et kommende projekt, vi er i gang med nu, det er faktisk at lave noget for Odense Centralbibliotek, som også bruger en Drupal-platform, hvor at det er GitHub, der bliver brugt som... Så hele den her tilgang at samarbejde via sådan nogle versionsstyringssystemer, og så finde nogle moduler, som løser nogle ting. Og så også med hensyn til et cross-platform publishing perspektiv, som vi snakkede om lidt før, altså det med native app, hybrid og så videre, og web-platform, ikke også? Altså det er jo noget, der bliver snakket om rigtig meget i de der communities. Så det er egentlig, altså hvordan får man de studerende ud i nogle spændende communities og møder folkene, der er eksperter på de områder, og så får det også koblet op til de lokale virksomheder, man arbejder sammen med. Det tror jeg meget på den. Ja, nu havde jeg også... Nej, jeg vil bare kvittere at sige, at det vil vi frygtelig gerne, men det ligger jo også i en del af strukturen i uddannelsen, at man skal i praktik. Det man kunne sige, det var, at vi skulle måske være dygtige til at være kreative i forhold til strukturen, altså at det ikke bare er praktik i praktikperioden, men også undervejs. Men der er ikke noget, vi hellere vil, end at være tæt på erhvervslivet, og vi gør også mange tiltag for det. Det kan nogle gange være en lille smule svært, fordi i hvert fald min ringe erfaring efter 20 år i branchen, det er sådan noget IT-folk, de har ofte meget travlt, og det koster jo lidt selvfølgelig at tage en udefra ind, men der er ikke noget, vi hellere vil. Og det er selvfølgelig også en... Men er det, kunne det påvirke det jeres rolle? Man kan sige, det er jo selvfølgelig ærgerligt nok, men det er jo jeres problem, at vi har travlt i den sammenhæng. Kunne I være... Jeg kunne godt forestille mig at have mere gang fra jer, også undervejs i praktikperioden. Ja. Vi skruer vores praktikteam sammen, så der er en e-koncepter, der er interesseret i at projektlede. Der er en multimediedesigner med, som er interesseret i at designe. Der er på udviklere og sådan noget. Fordi vi har brug for, at de kan være selvkørende, de der mennesker i et team. Ikke? Så vi netop kan håndtere dem lidt roligt. Men der kunne vi godt bruge noget hjælp nogle gange, vil jeg sige, i at sikre fremdriften for dem, at de får noget rigtig godt ud af det. Så det jeg hørte, det er nogle praktikteams, altså simpelthen at I laver nogle... Du er i stedet med teamsene, så ikke jeg skulle bruge tid på at sammensætte dem. Ja. Det var lidt derhen, jeg ville, at vi tænker, uden at fornærme mine kolleger alt for meget på, men vi tænker meget, at det praktikken, det laver vi i praktikperioden. Vi kunne godt prøve at opløse den der lidt undervejs, så det var undervejs, vi var, og vi kunne også række ud til hinanden på tværs af fagene på den måde. Om det er noget, vi skal putte ind i studieordningen, som vi jo skal snakke om, det ved jeg ikke, hvordan det lige kan gøres, men i hvert fald have det i mind, når vi sidder og diskuterer tingene, at det er også et aspekt, hvordan får vi den der relation, måske støttet ved hjælp af studieordningen. Det kunne være interessant. Ja, hvad er det tak til? Altså jeg vil sige, det første omkring at indbygge det i uddannelse, jeg synes, at det er helt naturligt, at vi beder de studerende om at lave reelle opgaver under uddannelsen. Det er klart, at der er brug for nogen, der vil være med derinde. Jeg synes også, det skal være nyttigt for jer. Altså, jeg mener, vi gider ikke lave andet. Vores studerende skal være så dygtige, at de faktisk kan lave noget, der har værdi for jer, mindst de studerende. Med hensyn til praktikken, så ved jeg ikke, hvordan de andre praktiserer det. Men vi går rigtig meget efter, at vi sender grupper af studerende ud. Hvis vi prøver at sende en time af studerende ud, vi prøver også at kombinere matematikere, multimediedesigner, softwareudviklere og web. Vi har svært ved det, men det er i hvert fald vores institution, for eksempel sige, så får I stor værdi, og vi kommer med en gruppe, der har den der bredde i faglighed. Det ved jeg ikke, hvordan de andre gør det, men altså, vi appellerer meget til praktik. Det er ikke et individuelt forhold, det er et gruppeforhold.
Hvis vi lige tager og lige holder den, så lige bliver her, og så lige holder den, fordi det der ligger i det her, du siger, at I gør det i Teams, og du siger, at det er jeres intention i hvert fald. Vi tilskynder til det. Men så siger du samtidig også, at det har I faktisk også nogle udfordringer med. Og så siger du også, jeg ved ikke, om I andre ikke gør det. Du kan jo godt lige tænke at få nogle kommentarer på det der. Altså, hvad gør I andre? Går I også i Teams, eller har I ingen problemer med det, eller har I også udfordringer med det, som nu du nævner? Det godt. Ja. Det var faktisk det, jeg ville provokere lidt. Ja, så kom. Fordi når du siger Teams, så mener jeg, at det er stadig inden for samme uddannelse, og så er det en gruppe typisk, ikke? Er det korrekt? Vi tilstræber også, at det bliver på tværs. Altså vi har et uddannelseshus, hvor vi har en række matematikuddannelser, så har vi en række IT-uddannelser, og endnu har vi ikke fået det på tværs af IT og ikke IT, men vi har fået det på tværs inden for IT. Altså vi har multimediedesigner og datamatikere, typisk sådan teknisk funderet og nogen, der kan noget design, ikke? Men business analysts vil være sindssygt lækre at få ind også, for eksempel. Og en projektleder måske. Ja. Så er de helt kørende. Konceptet omkring, at som jeg også siger, man har sådan nogle blandede teams. Hvorfor kan vi ikke som uddannelsesinstitution levere det? Vi har udfordringer med det, men det er i hvert fald vores intention at gøre det. Ja, yes. Jeg vil sige, at vi har haft meget stor succes med at have nogen fra marketing management og så nogle webdesigner, hvor vi har haft 4 ude i samme virksomhed, hvor de har lavet en eller anden noget reklameshow eller noget analyse eller et eller andet. Det har været super godt. Men det er rigtig, rigtig svært. Ja. Det er også svært. Det er også udfordring, ja. Du havde også en snak. Det var bare svært. Men hvad er det, der er svært? Altså, jeg synes, det er lidt interessant. Hvor er det, udfordringen ligger? Ja. Er det i, snakker vi logistik? Altså, er det det der med at bare få, fordi jeg kunne forestille mig, at uddannelserne følger vel ikke 100% hinanden, så er det det, der er udfordringen, eller er det at få dem engageret til det, eller er det for virksomhederne med på den? Hvor i processen er det, udfordringen ligger? Ja, der er en kommentar der. Den ligger mange steder hos os. I Midtjylland er det meget små og mellemstore virksomheder. Det er typisk. Og det er sjældent, at de har brug for mere end en enkelt relation. Og det foregår på den måde, at de melder ind. Vi har faktisk rigeligt med praktikpladser. Det er ikke noget problem, men virksomhederne vil også gerne lige have lov til de studerende. Og meget ofte så kobler de praktikperioden med hovedopgaveperioden, så at den enkelte studerende bliver der hele perioden. For nogle år siden, da vi ikke havde praktik for matematikere, der var det meget typisk, at der var flere, der skrev hovedopgaver sammen. Men efter praktikken kom på, så kom de har valgt at sige, så satte vi på en enkelt eller to. Så det er ikke noget, vi har ikke noget imod det. Vi bruger det som benhårdt rekrutteringsgrundlag. Det tror jeg, der er mange, der vil gøre. Altså. Ja. Jeg vil ikke lide med at komme først. Vi tager dig, jeg vil ikke høre dig nu. Jeg synes, en af de store udfordringer, hvis man snakker virksomhedskontrakter, hvis jeg bort fra praktikperioden, det er jo, at vi i hvert fald hidtil har haft en meget detaljeret studieordning, med en frygtelig masse pinde, vi skal nå igennem. Og så synes jeg personligt, at det er meget svært, hvis man skal nå alle pinde igennem, og samtidig kunne invitere en virksomhed ind flere gange som forløb. Der er det mange gange pinde, der vinder. Så det er i hvert fald noget, vi skal tænke over fremover. At vi mere skal have nogle rammemodeller, hvor der ikke er så mange pinde, men mere bevægelsesfrihed. Så får jeg også, at det er nemmere at få virksomheden. Så gør studieordningen lidt dynamisk. Ja. Jeg kommer fra Københavnsområdet, så vores studerende typisk godt få lov at komme ud i praktik i grupper. Altså virksomhederne vil det gerne, som de også siger. Jeg tror, hvis det skal være på tværs af uddannelse, der er noget med, at de ikke kender hinanden. Og hvis man nu er en lidt ambitiøs studerende, så skal man jo satse noget af butikken ved måske at komme i gruppe med nogen, der ikke er lige så gode som en selv. Det er meget lærerigt. Når de kender dem, så kan det risikere at påvirke karakteren. Plus, jeg tror, der er nogle af dem, det ved jeg ikke, det er bare en vurdering, altså så går de efter en virksomhed, det er vigtigt at komme ud i der Danske Bank eller en anden sejt webbureau, end at være en gruppe med nogen. Altså, så går det sådan individuelt efter navnet på en virksomhed. Og det skal vi nok i uddannelsen være bedre til at gøre noget. Det tror rigtig meget, det også har bolden der. Jeg tror ikke, det er virksomheden som sådan. Altså som jeg hører lidt, så har I 2 markedsføringsudfordringer. En over for virksomhederne og en over for de studerende. Lidt at få solgt. Og jeg tror også, at det er en udfordring, og det er ikke kun for jeres studerende, det er for næsten alle studerende. Det er en udfordring, det der med, når man har forelsket sig i en virksomhed. Fordi det er et meget, meget stort nederlag, når man på et eller andet tidspunkt opdager, det der er altså også 300 andre, der har, og man var ikke den bedste. Så ligesom at prøve at give dem en eller anden form for realistisk opfattelse af, at altså det, der er jo nogen, der er det bedste, men det er ikke dem alle sammen. Og jeg vil sige, at jeg sidder og har haft den her diskussion også med jurister, som alle sammen troede, at de skulle ind til de store advokathuse, hvor at, der var aldrig nogen, der havde stoppet dem på vejen og sagt,
det kommer du altså ikke, fordi så skal du altså have et gennemsnit, der ligger helt i top. Og det der med lige at få så prøv at få solgt dem ideen et eller andet sted. Og ja, det kan godt være, at det kommer til at koste på karakteren, men det gør du altså også, når du kommer ud i det virkelige liv. Nogle gange får du altså afleveret nogle ting, fordi at teamet ikke fungerede. Og at læreprocessen måske faktisk ikke ligger i den opgave, der bliver afleveret, men det faktisk ligger i at lære og arbejde sammen. Og det er måske også en ting, man skal kigge på, at det skal have en større betydning i forhold til, når karakteren giver, var du god til at sørge for, at alle præsterede godt, eller tænkte du kun på dig selv? Fordi det kommer ikke til at komme dig til gavn, når du kommer ud i det virkelige liv. I forhold til uddannelsesinstitutionerne, eller slå røv, i forhold til virksomhederne, så lyder det så også som om, at I har en eller anden opgave i at kigge på, hvad er det for nogle konsekvenser, det har, når vi placerer vores praktikperioder. For der er ingen tvivl om, at virksomhederne bruger det her til rekruttering. Så når de vil selvfølgelig gerne have det maksimale udbytte, så det kan godt være, at man skal kigge på, hvordan kan vi få pakket denne her pakke til virksomhederne, så de ser, okay, nu får jeg 4 mand ind, de kan lave et projekt for mig, jeg kan i den her periode faktisk få noget output, jeg kan få løst en eller anden konkret opgave, men samtidig har jeg muligheden for at få 4 kandidater ind, jeg kan få lov til at teste af, i stedet for en enkelt. Der var højt hånd op der. Altså det gør de jo. Altså overfor så gør de det jo. De tager jo en gruppe ud, og de ved godt, at de nok vil rekruttere nogle af dem. Det er der ingen tvivl om. Så det vil sige, det er virksomheden, der er ganske bevidst om. Ja, det tror jeg også. Ja. Og med hensyn til praktikperioden, der er ikke noget problem. De uddannelser, vi taler om, der ligger praktikperioden i afslutningen af uddannelsen, ligger en hovedopgave lige efter, så det er lige før rekruttering. Så de der penge, de passer snorlige. Jeg tror, der er en, vi skal tage med her tilbage, det er det der med, når I siger det der med, de kompetencer til at kunne arbejde sammen, er så væsentlige. Og hvis vi kigger på vores kriterier, når vi vurderer hovedopgaverne, så skal vi huske at medtænke de ting i vurderingerne her. Så er det ikke kun det fagfaglige, som vi nogle gange kalder inden for vores område, vi vurderer. Vi vurderer også, hvad har de evnet at håndtere i det her samarbejde, og dermed levere værdi, og dermed løfte sig kompetencemæssigt inden for det felt omkring arbejde sammen. Det kan vi sagtens. Der er ikke noget problem. Og det tænker de, det tror de ikke selv. Jeg tror det ikke. Det skal vi bare flage op, at vi har siddet og snakket med fornuftige mennesker, nu siger vi 30, og de har sagt, at de her kompetencer, de er enormt vigtige. Så skal de selvfølgelig bare markeres, og så vil de komme tilbage med det. Det er jo interessant, når du siger det der med, at det skal vi flage for dem på karakterbevisen. Det betyder i allerhøjeste grad også noget, når de kommer ud. Hvis vi rekrutterer en af dem, men så kan det være, at de 3-4 andre i gruppen, de skal et eller andet sted hen. Når du siger, de er ambitiøse der. Når folk skal ansættes ude hos mig, jeg tager dem meget gerne frisk på skolen. Jeg tror mere på det med målene. Altså, hvor mange mål kan de score, end hvad de har scoret, etc. Men hvis de kan komme og sige, at jeg har gjort et projekt færdigt, og det at være et projekt stærk i at få lavet noget, det betyder også, at man får lavet et produkt. Når man kommer, nogle gange så kommer der nogle af de der unge mennesker, så lavede vi sådan et halvt projekt her, så viser de mig et eller andet spil, de har lavet, der næsten er færdigt med nogle klodser og sådan noget. Ikke? Det er sgu ikke, det opbinder jo ikke mig til at få dig ind ad døren, men at gjort et projekt færdigt, så er jeg ligeglad med, hvor uambitiøst slutproduktet endte med at blive, men processuelt har du vist, at du kan være med i en proces, du kan udkomme med noget. Det er jeg interesseret i. CV-bygningen på den måde. At de, når de kommer ud fra skolen fra jer, allerede har deres første succesfulde pind på CV'et. Ikke? Det vil være dejligt. Ja, også for det. Det var mere kommentar til dig. Lars, ja. Fordi jeg synes også, at det er meget vigtigt, at vi begynder at evaluere og give karakter for processen. Og det synes jeg ikke, vi er særlig gode til. Det står heller ikke i studieordningen, vi er meget produktfixeret. Så det kan godt være nogle studerende, som er mere risikovillige, så tage nogle chancer, sætte ind noget, og også fejle nogle gange. Jamen, så tror jeg, at en del af løsningen det er, at processen er også tættere. Og det står jo direkte i studieordningen. Man kan se, at det gør ikke noget, at det bliver noget lort, det at lave den rent produktmæssigt. Det kan godt blive en succes, hvis jeg har haft en god proces. Så det tror jeg er rigtig vigtigt. Altså alle gange vil vi lave produkter. Det gør noget, hvis det bliver noget lort, man laver. Men vi starter med at have en drøm om at bygge den vildeste speedbåd. Men så ender vi med noget, som er en relativt velfungerende jolle med en okay motor på, som kan, jobbet. Det er faktisk, men det er bare bedre, end at stå med en speedbåd i kronprinsskala, men kun har bygget den ene halvdel af. Eller sådan. Det er egentlig det, der... Ja. Det må også godt være et fedt produkt, men det må også godt bare være et produkt. Lad os lige prøve at vende tilbage til det der med udfordringen med at få teamsene ud i virksomheden. Det var det, jeg hørte Lars, du sagde, ikke? At der var udfordringer der. Har I andre også udfordringer med det? Nej, det var lige en sidste kommentar til det foregående. Ja.
Altså, man kan jo så undre sig over, at webudviklingsuddannelsen er så forholdsvis produktfikseret, fordi det er jo faktisk en af de få studieordninger, hvor der står, at der ikke skal være noget produkt til bacheloropgaven. Der kan du skrive en rent teoretisk opgave, hvis det er det, du ønsker, som den er nu. Så altså, der er slet ikke noget krav om, at der skal ligge hverken en app, eller et produkt, eller et web, eller noget som helst. Og det er jo interessant i det hele taget. Det er da i hvert fald ikke de ting, jeg personligt håber, vi kan få lavet op. Både og. Ja, det ved jeg sgu ikke. Vi har haft Sanne Bavn ude for dig af, ude hos os, som har gjort et kæmpe afdækningsarbejde i sin bachelor for os, hvor hun har været rundt og kigge på brugerinddragelse gennem 1, 2, 3, 4, som er vores sådan helt store sms-service. Hun afdækkede, at TV2 har 132 indgange og får i alt 450.000 stykker indhold om året, og ud af dem bruger vi omkring 12. Den undersøgelse kan hun lave mange steder, vil jeg sige. Den kan hun lave mange steder. Vi er simpelthen så glade for, at hun havde mulighed for at komme og lave sådan en afdækning hos os, fordi hun interesserer sig for det. Hun kom selv og sagde, at det er det her, jeg gider at lave for jer. Og hun lavede den der, og det havde vi aldrig. Jeg kan jo ikke afsætte nogle mennesker til at andre lave sådan en undersøgelse. Så helt at fjerne den, ja, det ved jeg sgu ikke. Men jeg vil bare sige, at personligt lige den øvelse der, var jeg simpelthen så glad for. Men der kan man vel også tale om et produkt? Ja, det kan man. Men det er jo også e-koncept. Det er jo bare den produkt. Ja, det er jo det, som vores generelle kommentar, når vi skal diskutere produkt, så produkt, det er jo også et produkt. Det er leverance, det har noget værdi. Men jeg mener stadigvæk, så vil jeg signere lidt, det er rigtig stor værdi for dig, det der. Men jeg synes lige, vi skal huske, hvad det er for nogle studerende, vi uddanner. Der tror jeg, vi skal tænke mere på de klassiske produkter. De klassiske produktleverancer, og der vil jeg egentlig holde fast i det, du siger. Hellere lave den der lille jolle med en motor på, der kan køre, der kan komme igennem. Man har gennemført en hel proces, et helt forløb, og man har lavet et reelt produkt. Så kan man også forholde sig til processen. Det kan man ikke, når man har den der halve speedbåd, vel? Så jeg synes i virkeligheden, det er meget, meget væsentligt at holde fast i, at der er de her produkter, og vi har det her håndværksmæssige over vores uddannelse, og kun ved de laver en reel leverance, har de demonstreret, at de kan udføre deres stykke håndværk. Hvis I forstår det der, jeg tror, det er vigtigt, fordi selvfølgelig er det fedt, at hun laver en undersøgelse, jeg vil også give hende lov til at lave det, men det er ikke det, der er hovedformålet. Så du siger, hvis jeg vil have en business analyst, så skal jeg finde en business analyst til at lave? Ja, nok mere, ja. Ja, men det var fordi, hun var på e-koncept, men det er nu lige meget. Okay. Men jeg synes, det... Var det min? Ja, det er altså. Jeg synes, det var... Der var i gang. Nej, sådan er det, chef. Nå. Det, jeg synes, der er ret interessant her, det er jo det kompetenceøl fremmelsk, ikke? Det er, at de kan spille sammen med andre i forskellige kontekster. Og vi har haft meget stor succes. Vi startede ud med at lave sådan noget Get Job Camp, hvor vi faktisk allerede fra første semester, eller allerede på fjerde semester på multimedie, introducerede til, hvad de kunne beskæftige sig med på overbygning. Og fik virksomheden introduceret fra starten af, så de studerende havde noget sigte. Og så havde vi løbende Johnny og Jakob ind over undervejs sammen med 5 andre virksomheder. Og det modnede de studerende til, at mange af dem i dag er ansat i de firmaer. Bjarne han var rigtig god til at løfte op på det også, og havde helt fra starten af uddannelsesudvalgene inde, og dengang hed det Advisory Boards, indover, og vi snakkede om, hvor vi skulle hen med de studerende, hvordan vi skulle tone. Jeg tror bare, at vi skal være mere opsat på at få tæthed og nærhed. Men det var faktisk også det, jeg mente med det der markedsføring over for virksomhederne. Det der, det er jo klart for jer. Altså, det er jo en afsætningskanal. Og nu mere man kan få heddet virksomhederne med ind, og være med til at se mulighederne. Og så kan det også godt være, at du kan få virksomhederne til at indse, at de faktisk har brug for 4. Fordi de kan få skabt noget helt andet. Nu, det er jo det der med, at nu er der blevet lavet en eller anden tradition for, hvordan man gør tingene. Og den skal man så måske lige have brudt lidt på en eller anden måde. Og det der, det kan jo være en måde at gøre det på. Men der kan vel også være regionale forskelle, ikke? Fordi du nævnte noget om Midtjylland, ikke? Og du nævnte, hvad det var for en type virksomhed. Det er også noget, man gør med måske regionalt, hvad det er muligt at gøre, eller hvad? Vi kan jo bare se, at rigtig mange af vores virksomheder, det er det her små mennesker, som vi kan ud fra. Og så kommer de ikke ud i Teams, eller hvad? Nej, det gør det så ikke. Enkelt stykke. Ja. Men det er ikke udtryk for, at det er dårligt. Altså, det går fint, at vi får jobs og sådan noget. Det er jo sådan, vi har nogle Esbjerg. De har ikke store webbureauer, store firmaer. Hvis det er altid det enkelte. Jeg er ikke mulighed for at den fire ud. Jeg ved ikke, om det er virkelig op på. Hvis jeg er jo mindre sådan på, vi har ikke så mange webbureauer, som det er. Men kunne man hjælpe de firmaer? Kunne man træde ind og rådgive dem et sted hen, hvor de så kan se mulighederne? Fordi Det jeg oplevede nu, jeg kom altså på de firmaer, at de simpelthen ikke har nok medarbejdere overskud af tid eller penge til at gøre det. Så det er sådan, når de tager ind, så er det bare lige
tiden, altså sidder studerende lidt selv nogle gange med deres opgaver. De har ikke rigtig overskud penge til at købe en medarbejder på den her. For os giver de kun lige break-even, vil jeg sige, når vi får dem. Ja. Vi havde dem i 2013, havde vi dem til jul til 2.dk, 3 datamatikere og 2 ude fra Michael af, som kommer og lavede 4 minispil til børnene der. Så i øvrigt, apropos, havde de et produkt på CV'et med ud af det der, som var ret fedt. Nu tabte jeg, hvorfor det var vigtigt. Break-even, ja. Det tog, ja, præcis. Det tog ret lang tid for os. Men vi er jo også klar over, altså, jeg ved ikke, hvordan det er med de fleste virksomheder. Du kan lige pusse vores glorie i hvert fald. Vi er jo godt klar over, at det er et ansvar, hvis man kan ikke klage over ikke kvalificeret arbejdskraft, hvis man ikke er med til at løfte den eller sådan. Så hvis break-even, det vil jeg synes var fair nok. Altså, det vil okay. Eller? Men der vil jo også være utrolig stor forskel i den digitale modenhed. Altså, når du tager en medievirksomhed, de ligger nok ret højt oppe. Hvis du er ude i nogle virksomheder, som ikke er så digitalt modne, jamen så er det klart, at man står over for en meget, meget større udfordring. Og jeg tænker bare, at hvis man så ligesom kunne få dem med på ideen, så kan det faktisk være, at I måske kan være med til at rykke dem lidt. Altså hen imod at sige, gud, vi kan faktisk godt se, at vi kan vinde noget på det her. Altså lidt i den der tankegang med, at digitalisering, det er altså alle steder. Der er ikke nogen, der slipper fri for den. Ja, det er jo sådan, altså vi har et kæmpe problem med virksomhederne ikke har tid. De rigtige private virksomheder, de skal altså tjene penge hele tiden, ikke? Og de har svært ved at afse ressourcer til. Vi har haft sådan en matchmaking-dag, hvor vi har haft 50 virksomheder ude for at stille op. Men det er rigtig svært at få virksomhederne til at komme. Og det er rigtig svært at få løbet det her i gang. Fordi det er meget sådan nogle, hvad kan man sige, halvoffentlige. Vi har noget, der hedder Samland eller Ejersen, hvor man kan gå ud og se noget om oldtiden og så videre, som er halvoffentligt støttet. De har god tid til sådan noget og mulighed for det. Men de rigtige private virksomheder, de slår sig altså lidt i tøjet, vil jeg sige. Så I skulle virkelig paketere det her, så det ikke har en omkostning for folk, hvis... Ja. Ja. Tænker netop derfor er det jo endnu vigtigt, at de kommer ud i en gruppe. Også hos jeres socialminister, hvis de ikke skal få hjælp af virksomheden, og virksomheden vil godt have et produkt ud af det, men så har de i hvert fald nogle stykker, som med det der lige. Det man måske også skal gøre sådan et sted der, det er det der, at okay, det kommer godt nok ud enkeltvis, ikke? Men at man også tænker i teamtankegangen, at når vi skal hente kompetencer, at vi så bruger, kan man sige, uddannelsesinstitutionen som vidensportal, sådan så at I får de studerende aktiveret til at sige, du skal egentlig lige her, du har bare spørgetime her, i dag, for der kommer altså en studerende her, der er ude i en anden virksomhed, som har en problematik, som du ved noget om, som den anden studerende ved noget om. Det er bare rigtig svært for firmaerne lov, fordi nu har jeg både arbejdet, jeg har arbejdet på tidspunkt i Vejle, og det gav så i Esbjerg. Prisen er næsten dobbelt over i Vejle, når vi tager et projekt. Så allerede der er det faktisk på at springe på. De skal... Men det vil ikke belaste virksomhederne. Ja, det vil sige, at det vil ikke gøre her. Tid til at lære nogle ting, i Vejle, der fik til lidt mere tid på at lave noget. Det hedder lidt mere test, og det er der ikke tid til. Det er bare, der kunne godt blive cool med det. Fordi der er simpelthen ikke mere tid, der bliver fundet i det. Det er sådan lidt en rigtig god idé, man siger, det synes jeg. Men det er bare for teamtankegang. I stedet for at have det ude i virksomheden, sige, det er svært at sælge ude i virksomheden, så er det så tænkt teamtankegang ind på uddannelsesinstitutionen, så man siger, at belastningen ude i virksomheden, den er kun med den en til en der, så de oplever ikke noget. Til gengæld så oplever de, at der, hvor de studerende har nogle kompetence, så de lavede noget vidensdeling på den måde der. Det var jo en måde, hvorpå man kunne arbejde i virksomheden. Ja.